Den populære naturpark Amager lægger omgivelser til skovhjælperuddannelsen. Uddannelsen henvender sig til dig, som ønsker at arbejde med dyr og natur. Og eleverne selv er ikke i tvivl om, hvad de kan lide ved skovhjælperuddannelsen. Det er, at alt det, du foretager dig herude, er aktivt. Og typisk den friske luft og alle de naturlige lyde, du får. En motorsav, en kratrydder, en brændeflækker. Du lærer at betjene rigtig mange redskaber og maskiner, for natur- og landskabspleje er en stor del af skovhjælperuddannelsen. Jamen, det kan være fjerne grene fra træer, så folk ude på cykelstier for eksempel ikke får dem i hovedet. Lige for tiden hugger jeg brænde til forskellige slags gøremål. Nogle af dem sælger vi, andre giver vi til forskellige ting. For eksempel lige for tiden er det til en BMX-bane. Vi passer selvfølgelig også dyrene. Sørg for, at de får noget at spise, sørg for, at deres indhegning bliver holdt ved lige. Udover det faglige, prøver du også at være på en travl arbejdsplads med mange forskellige opgaver. Forløbet hjælper dig, hvis du engang vil arbejde som dyrepasser eller inden for park, skov eller haveområdet. Som skovhjælper kan du senere også søge ind på en almindelig ungdomsuddannelse. Og det hjælper vi også med.